Flot. Ja, prøv at sætte hernede, se hvad han kommer. Det var til Oliver. Ej, Oliver, prøv lige at se det her. Flot. Jeg tror vist godt, man kan sige, at han sidder en første skridt herom. Så, over til far. Oliver, prøv lige at komme og se. Kommer du? Prøv at se hende. Kom så. Kom så. Kom så. Flot! Flot, Gustav. Kommer du herhen igen? Kommer du? Kommer du? Det var flot. Så gå hen til Oliver. Gå hen til Oliver. Kom. Kom. Kom så. Og lad dine hænder. Nej, det er chance til kløve. Kom så. Slæb den her. Ja! Jeg skal sige noget. Så er han vild. Ej, Ved du hvad, godt, han kan gå nu. Han kan gå, han kan gå. kommer du igen? Prøv igen. Kommer du? Kommer du? Snapper hurtigt afsted. Sådan. Ja, men jeg har Så lige så set stille. det. Du skal lige have balancen. Du skal lige have balancen. Du har ikke